Okay, det her er mit andet forsøg på at lave en julevideo. Og for lige at skære ud af pap, så prøver jeg lige at gøre sådan her. I går, der prøvede jeg at optage en julevideo, hvor jeg åbnede kalender og alt muligt, fordi jeg havde ikke... Ja, i stedet for at forklare det hele, så lad os se klip i stedet for. Så her kommer noget fra i går af. Kæft hvor jeg er streng. Kæft hvor jeg er streng. Jeg laver ikke jul, for jeg er en slem dreng. Kæft hvor jeg er streng. Kæft hvor jeg er streng. Hvorfor prøver jeg at ligne fucking gulddreng? Hej alle sammen og velkommen til den her lille Christmas video. Nu bliver det kraftigt med juletid igen, og vi skal rigtig hygge os i dag. For det første vil jeg gerne sige, at jeg beklager, at jeg ikke har lavet særlig meget julerelaterede videoer i det sidste par år i hvert fald. Jeg prøvede først at lave en julekalender. Det gik slet ikke. Så prøvede jeg at lave lidt, hvad fanden lavede jeg så? Jeg prøvede igennem tiden at lave nogle julevideoer i jul, men jeg har altid lavet så fucking lidt i julen, og det beklager jeg, men det er simpelthen fordi jeg tænker ikke over det, og så sker der det, og så sker der det, og så kommer jeg simpelthen fra det. Men i år, der skal der jo godt nok ændres. Jeg har simpelthen fået et rensdyr, en stjerne og en julekugle. For det vil sige, at vi er tættere på at vinde 50, 75 og 5.000 kroner. Nu banker det på lige op. Fuck mig. Så i dag, så synes jeg, at vi skal prøve det igen. Vi prøver at åbne nogle kalender og noget pakkalender, og så prøver vi at kvikke en julestemme op igen. Så basically, lad os hente de gode ting. Vi har nogle kalender, vi kan åbne her. Og nu skal vi sapsuse med til at lede efter en fucking pakke. 14. 7. Fuck mig. 11. Ah. 12. Kan I mærke, hvordan det her kommer til at påvirke hele dagen? 4. Kæft, det var godt. Som jeg sagde før, så var den her pakke lidt sponsoreret af min søster. Eller ikke sponsoreret. Gav man bare. Så lad os nu kraftedeme bare lave det lort, ikke? Vi starter med skraberen. Det bliver en god gamle kapsel, selvom den er røvilende til at skrabe. Og mest fordi jeg ikke gider, at det der stag, som er neglende, så ja. Nu er endnu tættere på at vinde 75 kroner. Og jeg så kom videre med mine minions. Intet mandligt i det, at sige det. Jeg fandt lige låg nummer 4. Og hvad har vi der? Et stykke chokolade. Smager af jul. Så er alt sammen, som det skal være. Så har vi sådan en dejlig kinder her. Ikke? Hvad har vi? Så bare vi finder låg nummer 4. Og hvor fanden er den henne? Nej! Lille bjørn. Godt kan lide barn. What the fuck? Og nu til hvor fuck er den henne? Og nu til dagens dejlige højdepunkt. I, hvad kan det måtte være? Hvad kan det måtte være? Hvad kan det måtte være? Glædelig jul! Fucking noodles, mine damer og herrer. Havde jeg gået i 10. på efterskole nu, så havde det været perfekt. Oh fuck. Jeg synes, det er flip med kalenderlåg. Godt så, så var det jo det. Nu er vi på en måde færdiggjort vores lille første juleklip her. Og indtil da må I bare have det skide fucking hammerende godt. Husk at droppe en del likes der. Husk at abonnere, hvis jeg er så dejlig. Som jeg. Og så husk at skrive en kommentar, om du har nogle fede idéer, så jeg kan lave, mens jeg optager den juleblogs her, fordi jeg mangler idéer. Og jeg synes så simpelthen, vi skal ses i næste video. Ej, fuck. Skal jeg så rydde op? Ej, kan I have det? Vi ses, ikke?